er bedre end bussen, det her. Det er virkelig sjovt. Det bliver en oplevelse. Jeg glæder mig. Ja. Hej Katrine. Er de andre kommet? Ja. Mig og Julie, vi kommer i limo nu. Hvad kommer I? I limousine. Hvorfor gør I det? Det kan vi fortælle senere. Vi skal lige alle sammen ud på en tag. Ja, jeg synes, der er simpelthen der.